Okay. I artiklen Drones can be used by NATO forces in Libya, says Obama, handler om USA, som vil hjælpe NATO i Libyen ved at sende disse ubemandede dronefly ned for at bekæmpe Gaddafis tropper. Ved at sende ubemandede fly i krig, så sparer både USA og NATO soldaters liv ved at de ikke bekæmper på landjorden. Derudover der er droneflyene udstyret med et kraftigt nattesyn, så de er gode til at fastslå, hvor fjenden befinder sig. I artiklen er der forskellige synsvinkler fra forskellige senatorer, som beskriver situationen i Libyen som kritisk. Dog udtaler Libyens tidligere udenrigsminister Khaled Kayim, at beslutningen om dronefly vil være udemokratisk og være skyld i flere civiles liv. I artiklen er der brugt et billede af et dronefly, som kan findes på Google. Det fortæller ikke noget om selve handlingen, og derfor har billedet ingen betydning for artiklen. Det kunne lige så godt have været blevet undladt. I stedet kunne der have været brugt et videoklip, hvor man ser, hvordan dronen egentlig fungerer, eller et situationsbillede af situationen i Libyen, som ifølge artiklen er kritisk. Det ville hjælpe læseren til at få en bedre forståelse af emnet, og ville have været mere relevant for artiklen.